velkommen til. Jeg vil det følgende vise jer lidt om, hvordan man laver småkrogstakler til kystblink, særligt genløber herunder release tackle, som der har været stor efterspørgsel på. Det vil jeg vise i det følgende. Blinkene til release tackle, dem skal I klargøre hjemmefra, da det er umuligt at sidde på kysten og brænde de her hamaperler. Der er altid vind, der vil irritere, så sørg for at få de blink, I allerbedst kan lide, klargjort hjemmefra. Nu er vi kommet hjem, hvor det er vindstille, og nu vil vi vise, hvordan vi tilrækker vores blink til release tackle. Det man skal bruge, det er et genløbsblink, en flatline, i det her tilfælde Fireline i 020 cirka. Skal vi bruge nogle rig rings. De her de er ekstra small, men det kan også være lidt større. Det gør ikke så meget. Det er ikke min erfaring, at det betyder noget i forhold til, om havørreden vil hugge eller ej. Jeg tror ikke på, at det gør det store. Og så skal vi bruge nogle perler. Det ene hold perler er hamaperler i klar. Det er dem, børnene leger med. Og det andet, det er nogle små glasperler, som kan købes i en hobby- eller sybutik. Det behøver ikke være præcis dem, jeg har her, men det skal bare være nogen, som blinket kan rotere på. Skal vi bruge en tændstik, bruger jeg, til at holde hamaperlerne på, når vi skal brænde dem. Kommer jeg til at se om lidt, og så naturligvis en lighter. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal have brændt vores hamaperle i begge ender. Jeg bruger tændstikken til lige at sætte den på. Tager en lighter, så brænder jeg den, mens jeg drejer stille og roligt rundt. Sådan der. Det skal ikke være så meget, der skal bare lige være en krave. Så vender jeg den om. Det gør jeg, fordi jeg kan godt lide lige at få udvidet hullet lidt, fordi det gør, at vores perle den releaser lettere, når vi kommer ud på kysten. Dernæst skal vi have brændt perlen på den anden side. Samme procedure igen. Pas på, at I ikke overbrænder perlen, fordi så får I sådan en perle, hvor flådstoppet har svært ved at release fra. Nu er det brændt på begge sider. Dernæst skal vi have hamaperlen på vores flatline. Jeg har lagt en lykke her. Så skal vi egentlig bare have bundet en grinderknude løst i hånden med 5 tørn. Og se, nu har vi lykken her. Så kan vi lægge hamaperlen her ind i og stramme til, fordi så kan vi stramme flatlinen helt ind omkring perlen. Således. Den løse ende af vores flatline, den klipper jeg til. Jeg giver den lige en 3-4 mm. Klipper den med en skarp saks. Og så for at være sikker på, at flatlinen ikke løber, så kan jeg godt lide at lige brænde enden af den. Sådan der. Nu klipper jeg flatlinen over, så den passer til min gennemløber. Det her det er en Bornholmerpil på 24 gram, og der passer det, hvis jeg klipper sådan 7-8 cm ovenover. Det ved jeg fra tidligere. Sådan der. Tager vi den lille glasperle på, så den kommer ned og støtter ned mod hamaperlen. Dernæst tager vi blinket på. Grunden til, at vi har en glasperle imellem hamaperlen og blinket, det er for, at vores blink har noget at rotere ned mod. Det sidste, vi skal have på, det er vores lille rig ring. Den kører vi på ovenover. Det gælder om nu, det er at få bundet rig ringen på, så den er så tæt ved blinket som overhovedet muligt. Og det kræver altså lige lidt øvelse, men skulle den ende 2 cm over blinket, så gør det ikke så meget. Nu prøver jeg at se, om jeg kan få det til at lykkes. Jeg bruger en ganske almindelig blinkknude. Sådan der. 5 tørn. Ind igen. Og tilbage. Så holder jeg rig ringen i hånden, mens jeg ligesom strammer til. Man kan bruge munden. Nu ser det sådan der ud. Det jeg gør til sidst, det er, at jeg tager gerne lige en enkelt krog for at stramme det til. Ved at sætte ind i rig ringen og så hive, fordi så får jeg strammet knuden ordentligt til. Vi skal nu bare have klippet tavsen
Og ligesom i bunden, så brænder jeg den lige for at lukke enden. Nu er den faktisk færdigmonteret, og vi er klar til at tage på kysten med den. Det ser sådan her ud. For at kunne binde selve forfanget, skal man bruge noget fluorkarbon i 0,35 til 0,40, da det er tilstrækkeligt stift, og også velegnet tykkelse til yderkystfiskeri. Så skal man bruge nogle snapblocks i den her størrelse. Man skal bruge nogle Drennan flådstops i størrelse small. Man skal bruge noget gummi-elastik-stop. Det man bruger til stopknude ved gedefiskeri med glideflådstakler. Og til et blinktackle skal man bruge størrelse 12 kroge. De her fra Owner, de fungerer rigtig godt, da de er meget skarpe, og de holder også til store fisk. Så skal man bruge et Zebco flådstop i størrelse medium. Grunden til, at det skal være medium, det er fordi det passer ind i den perle, som vi brændte derhjemme på blinket. Så jeg råder til ikke at bruge andre end de her, da de her de passer perfekt ind i hameperlerne. Til sidst kan man eventuelt bruge sådan en rig ring til at binde sit tackle fast i. Hvis man nu foretrækker at binde sit fluorkarbon sammen med typisk sin fletline, så gør man bare det, eller en svivl. Det er jo valgfrit. Jeg bruger selv en rig ring, da jeg synes, det er en elegant præsentation. Til at begynde med, tager I jeres fluorkarbon og trækker cirka 1 meter af, og så varmer I det en 4-5 gange i hænderne. Fluorkarbonen kan godt være lidt krøllet og have lidt hukommelse, så det bliver bedre af, at I lige strækker det ud. Så tager jeg jeres fluorkarbon og kører igennem fluesnapperen. Spidsen af fluesnapperen skal være nedad mod, hvor blinket skal være. Sådan. Dernæst tager I jeres Drennan small flådstop og kører på linen. Brug gerne lidt spyt, når I skal køre det op ad linen, så I ikke brænder fluorkarbonen, så den krøller. Så tag jeres powergum. I behøver ikke at klippe den af spolen endnu. Det er en fordel i forhold til at gemme på materialer, at I ikke gør det. Læg det på langs med linen, og så bind en standard stopknude på linen. Det er rundt om, og så igen 5 gange. 2, 3, 4, 5 og stram til. Sådan. Klip derefter jeres gummiflådstop til et par millimeter fra knuden. Så skal det gerne se sådan her ud. Tag dernæst jeres første af de 2 størrelse 12 Owner trækroge. Tag den krogspids, der flugter med øjet på krogen, og vend ind mod jer selv. Og kør dernæst forfanget igennem fra højre. Slå en lykke på forfanget. Og kør spidsen igennem 5 gange. 1, 2, 3, 4, 5. Split den midterste tørn med trækrogen. Kør trækrogen igennem. Så skal I fugte knuden, inden I strammer den til. Dernæst skal knuden gradvist strammes til ved at hive begge ender. Og justere på de her lykker. Det man går efter, det er, at den lykke, som krogen hænger i, ikke bliver for stor. Så jeg justerer hele tiden. Sådan. Jeg ved, at hvis jeg strammer til nu, så sidder den der. Så hænger den sådan her. Bind dernæst en kællingeknude på jeres forfang. Og det er nogenlunde den afstand, I vil have imellem krogene, I skal binde her. Så det skal I tilpasse til jeres blink. Jeg synes som regel, at cirka 5 cm det passer godt til mange af de blink, jeg har i æsken.
Sådan. Kør forfanget igennem krogens øje. Og kør den knude, I havde før, helt ind til krogøjet. Kør dernæst forfanget rundt 3 gange. I princippet bare en rappellerknude, vi laver her. Og stik spidsen ind igennem den lille knude. Når I skal stramme til nu, så er det vigtigt, at I holder den lille knude helt ned mod krogen, og at I får lavet det her øje så småt som muligt. Det er det, vi giver mindre filter under praktisk fiskeri. Fugt knuden. Og så hiv i enden af forhangen og stram til samtidig. Efter det strammer jeg det sidste til med en tang, samtidig med at jeg hiver med tænderne i den løse ende, og det gør jeg for at få den rigtige vinkel på den sidste knude. Sådan. Nu har knuden en vinkel på cirka 90 grader, og det gør, at tacklet det kommer til at sidde rigtig ud fra blinket, når vi fisker med det praktisk senere. Så er jeres Zebco flådestop og kører på den nederste fluorkarbon tavs. Den er ned mod den nederste krog. Kør den bare helt ind til knuden. Bind der på en almindelig knude, kællingknude om man vil, på den nederste tavs. Og placer den cirka 1,5 cm fra jeres nederste knude. Den skal stoppe flådestoppet i at ryge af. Sådan. Klip dernæst tavsen af en 4-5 mm fra knuden. Det er vigtigt ikke at komme tættere på, fordi så har I ikke noget at arbejde med, når I skal bruge det til tacklet senere. Nu er tacklet færdig, og man kan få enden montere det direkte til sin fletline, som man formentlig fisker med, eller man kan bruge en rig ring eller svivel, eller hvad man nu bruger. Sådan her er det færdigt. Så tager I den genløber, som I har klargjort hjemmefra, tager rig ringen og sætter i snaplocken og klikker den på sådan her. Og tag Zebco flådestoppet, der er i bunden af jeres tackle, og sæt ind i den brændte perle. Det er nu det viser sig, at I har brændt jeres perle rigtigt, fordi den skal helst glide forholdsvis let i, da jeres tackle så vil release rigtigt, når der kommer en fisk på. Den skal være forholdsvis let at trække ud, for ellers så vil blinket ikke frigøre for tacklet, når I får fisk på. Sådan her. Lige nu, der passer tacklet ikke sammen med blinket. Det skal vi justere med vores stopperle og vores stopknude. Det skal være sådan, at tacklet hænger parallelt cirka 0,5 til 1 cm fra blinket. Derfor justerer jeg gummistop og stopperle lidt nedad, indtil det passer for mig. I kan se, her der ramt jeg lige nøjagtigt den længde, der skal til. Sådan som tacklet det ligger her, der ligger det parallelt med blinket, og der er god nok afstand fra tacklet ind til blinket, til at blinket det kan arbejde ordentligt. Hvis I nu har en silling eller en snorbæs, der skal kunne rotere, så er det vigtigt, at der er afstand fra tacklet og ind til blinket. Men sådan her, så er det perfekt. Nu hænger tacklet helt perfekt, efter min smag. Vi prøver at tage ved en tang ved den nederste krog og lege fisk. Det er nok til, at vi har slået blinket af, og det kan nu køre frit op af hovedlinen. Det gør, at I har kontakt med 1 eller 2 bitte små trækroge, fuldstændig uden brækstangseffekt, og det giver bare en genial krogning og landingsprocent. Personligt har jeg gjort mig den erfaring under praktisk fiskeri med release tackle, at jeg til at starte med, der fisker jeg med 2 trækroge. Men jeg fandt ud af, at den øverste, den jeg peger på her, den kan i mange tilfælde undværes. Mange gange sidder fisken på den nederste trækrog, og så vil man få den effekt, at når den kun er kroget på den nederste, hvis så forfangen snor sig om fisken,
så vil den øverste sætte sig ind ved gælder eller øjen. Rent etisk synes jeg ikke, det var forsvarligt, når jeg skulle genudsætte en nedfaldsfisk eller en undermåler. Derfor dropper jeg fuldstændig den øverste, og man kan binde hele taklet på samme måde, som vi har gjort. Bare undlade at binde trækrog og knude øverst her, og så fisk med det med en enkelt trækrog nede i enden. Det er en rigtig god ting at have en god peang med sig hele tiden, når du står på kysten til at afkroge fiskene, fordi det er umuligt at pille de små trækroge ud med fingrene. Derudover så er det en god idé at fiske med en forholdsvis stram bremse, række stangen ud af mod den retning, I fisker i. Så vil I få prikket fisken, så snart den tager avnen. Det I gør efter I har kroget fisken, det er at I løfter stangen lige så stille, ikke noget piskesmælds modhug. Og efter den har givet 2-3 rusk i stangen, så løsner I bremsen og fighter fisken med en forholdsvis løs brems, så I ikke trækker for hårdt i de små trækroge. Jeg håber, at I vil bruge de her tricks, vi har vist, og at I får succes med det derude. Knæk og bræk!